hedder Michael Løvgren Madsen, og jeg er matematik B på KVUC. I det følgende vil jeg lave et mundtligt oplæg om andengradsligningen. Til at starte med vil jeg gøre rede for løsningen af simple andengradsligninger, og vi ved, at en simpel andengradsligning ser ud som vist, altså parentes start 2ax plus b, parentes slut, opløftet i anden lig med d. Det her er en omskrivning fra den generelle andengradsligning, som jeg så vil omtale senere. For at løse den ligning må vi finde x. Det gør vi ved at beregne d. D er meget betydningsfuldt for, hvor mange løsninger der er. Hvis vi tager et vilkårligt tal, positivt eller negativt, og derefter opløfter det i anden, vil der altid kun komme et positivt tal ud. Så derfor kan diskriminanten aldrig være negativ, og der findes altså ingen løsning hertil. Det må altså betyde, at hvis d er mindre end 0, så findes der ingen løsning. Grafisk set, så vil parablerne på intet tidspunkt skære i x-aksen, og da vi jo skal finde x, er det rimelig vigtigt, at de skærer i x-aksen, og det må så betyde igen, at der ingen løsning er hertil. Det må altså betyde, at d kun kan være positivt. Hvis vi nu får den brillante idé at ophæve parenteserne, så fordi at parentesen står i anden, må vi altså tage kvadratroden af de faktorer, som står indeni. Det skal vi gøre på begge sider selvfølgelig, og så kommer der til at stå 2ax plus b lige med plus minus kvadratroden af d. Vi skal altså huske at skrive plus og minus før kvadratroden, i det at minus gange minus giver plus, og plus gange plus giver selvfølgelig plus. Altså har vi fundet, at der er to løsninger. Det må betyde, at d er større end 0. Men for at finde x, må vi isolere x i ligningen, og det gør vi ved at trække b fra på begge sider, således at der kommer til at stå 2ax lige med minus b plus minus kvadratroden af d. Så for at få 2a hen på den anden side, så dividerer vi med 2a på begge sider af lighedstegnet, i det at der står et usynligt gangetegn mellem a og x. Nu står der altså x lig minus b plus minus kvadratroden af d, divideret med 2a. Jeg sagde jo, at der var to løsninger til denne her formel, og det får vi også, fordi der står plus og minus. Så den første løsning vil være at sige x lige med minus b plus kvadratroden af d divideret med 2a, og den næste løsning vil hedde x lige minus b minus kvadratroden af d divideret med 2a. Grafisk set, så vil det se således ud. Vi ser altså, at parablen skærer i x-aksen i 0 i to steder, og det stemmer overens med vores beregning, at vi altså skulle have to x-værdier. Hvis vi nu sætter d lige 0, og indsætter 0 som d i vores ovennævnte formel, så får vi, at x er lige med minus b plus minus kvadratroden af 0, divideret med 2a. Og vi ved jo, at kvadratroden af 0, så derfor er der kun én løsning, og den skriver vi på den her måde. Altså x lig minus b divideret med 2a. Grafisk set, så vil det se således ud. Vi ser altså, at parablen tangerer i et punkt på x-aksen i 0, og dermed bekræfter vi, at der kun er én løsning til til d lig 0. Nu vil jeg bevise sætningen om løsningen af den generelle andengradsligning. Vi ved, at en generel andengradsligning ser ud som er vist, altså ax i anden plus bx plus c lige med 0. Dette gælder altså, hvis at a ikke kan være 0. Denne her ligning har diskriminanten d lige med b i anden minus 4ac. Og hertil gælder det, vi lige har fundet ud af for den simple andengradsligning, altså at hvis d er mindre end 0, så er der ingen løsning, og hvis d er lig 0, er der en løsning, og hvis d er større end 0, er der to løsninger. Vi kalder d lige med b i anden minus 4ac diskriminanten,
fordi det her tal viser forskellen, eller diskriminerer, om man vil, mellem de tre førnævnte tilfælde. Vi starter altså med vores andengradsligning her. Ax i anden plus bx plus c lige med 0. Herefter får vi den idé, at vi ganger med 4a på begge sider af lighedstegnet, hvilket man godt må, så længe man bare gør det på begge sider af lighedstegnet. Og så får vi, at 4a i anden gange x i anden plus 4abx plus 4ac lige med 0. Fordi hvis man ganger med 0, jamen så får man 0. Nu vil jeg så lægge diskriminanten til på begge sider af lighedstegnet. Og det gør jeg ved at sige 4a i anden gange x i anden plus 4abx plus 4ac plus diskriminanten, som hedder b i anden minus 4ac. Fordi jeg også skal lægge den til fordi jeg skal lægge den til på begge sider af lighedstegnet, vil det så komme til at hedde lig med b i anden minus 4ac. Så kan jeg så se, at der er noget, der går ud med hinanden, og det gør plus 4ac og minus 4ac. Altså tilbage står der 4a i anden gange x i anden plus 4abx plus b i anden. Og så skriver jeg lig med d, fordi vi ved, at diskriminanten hedder b i anden minus 4ac. Nu får jeg så den her idé, at jeg vil benytte første kvadratsætning, fordi jeg vil bruge kvadratet på en toledet størrelse i vores ligning. Første kvadratsætning ser sådan her ud. Parentes start a plus b parentes slut opløftet i anden, hvor at opløftet i anden betyder kvadratet, og a plus b betyder på en toledet størrelse, og det giver a i anden, altså første led i anden, plus b i anden, altså andet led i anden, plus det dobbelte produkt, som så bliver 2ab. Jeg vil altså benytte kvadratet på en toledet størrelse i vores ligning, og det gør jeg ved, at jeg starter med at sætte en parentes i anden, og så i det vi har b i anden i vores ligning, kan jeg indsætte det som plus b i parentesen. Og når vi så skal indsætte noget i parentesen for a i anden, jamen så finder vi noget i vores ligning, der allerede står i anden. Og her ser vi, at det første led i ligningen står i anden, altså 4a i anden gange x i anden. For at indsætte det i parentesen, så tager vi altså kvadratroden af alle faktorerne, således at der kommer til at stå parentes start ax plus b parentes slut opløftet i anden, i det at kvadratroden af 4 er lig 2, og kvadratroden af a i anden og x i anden er lig ax. Når vi så udregner den parentes, får vi vores daværende ligning. 4a i anden gange x i anden plus b i anden plus det dobbelte produkt, altså 2 gange 2, det giver 4, og så abx. Altså fuldstændig som første kvadratsætning siger. Det betyder altså, at vores resultat bliver parentes start 2ax plus b parentes slut opløftet i anden lig d. Og dermed er sætningen om løsning af den generelle andengradsligning bevist. Det var, hvad jeg havde i dette mundtlige opgave.